lille grønne bold fra X-Care er et godt redskab til at bevæge fodens led igennem, samt lave øvelser for at bedre fodens stabilitet. Balance er et andet område, hvor bolden har sin berettigelse. Bolden består af en blød kerne i midten, som gør den meget levende at arbejde med. På grund af den bløde kerne lader bolden sig deformere, hvilket gør det lettere at udføre øvelser i stående stilling. Størrelsesmæssigt passer den fint til foden, da den kan være med til at mobilisere de små, fine led foden består af. Denne video er et udkast til, hvilke øvelser bolden kan bruges til. Udgangspositionen er stående, hvor den lille grønne bold placeres under hælen på træningsbenet. Bevægelsen udføres ved, at forfoden holdes i gulvet, og hælen bevæges fra side til side på bolden. Sørg for at komme helt ud i bevægelserne. Øvelsen mobiliserer ankelleddet. Udgangspositionen er stående med den lille grønne bold placeret under forfoden på træningsbenet. Under hele bevægelsen holdes hælen i gulvet. Nu bevæges forfoden fra side til side. Bliv i yderstillingerne, inden der bevæges til modsatte side. Udgangsstillingen er stående med den lille grønne bold under foden. Foden bevæges hen over bolden i retningen frem og tilbage, hvorved knæet strækkes og bøjes. Vær opmærksom på ikke at stå med overstrakt knæ på det andet ben. Løsn lidt op i knæet. Udgangspositionen er stående, hvor den lille grønne bold placeres under foden på træningsbenet. Lav cirkulære bevægelser med bolden. Sørg for at komme helt ud i bevægelserne. Udfør bevægelserne i et langsomt tempo. Den lille grønne bold placeres under foden, og udgangsstillingen er siddende. Under hele bevægelsen holdes hælen i gulvet. Nu bevæges forfoden fra side til side. Den lille grønne bold placeres under foden, og udgangsstillingen er siddende. Bevæg foden hen over bolden samtidig med, at knæet strækkes. Når bolden føres tilbage, bøjes knæet. Udfør øvelsen i et roligt tempo. Udgangspositionen er siddende, hvor den lille grønne bold placeres under foden på træningsbenet. Lav cirkulære bevægelser med bolden. Sørg for at komme helt ud i bevægelserne. Udfør bevægelserne i et langsomt tempo. Placer en grøn bold under hver fod. Kom op og stå på boldene og hold balancen. Find et punkt at fokusere øjnene på. Det hjælper en at holde balancen bedre. Hold balancen, og når du har fundet balancen, lukkes øjnene. Stående på den lille grønne bold. Hold balancen. Pas på ikke at stå med overstrakt knæ for at kunne styre øvelsen. Brug igen det med at fokusere med øjnene. I denne øvelse bruges bolden til at lave en vægtoverføring. Stå med den ene fod på bolden, som er placeret lidt foran kroppen. Før vægten frem på foden, hvormed bolden presses sammen. Hold balancen i hele øvelsen. Før til sidst vægten tilbage på standbenet. Stå med den ene fod på et stykke papir, hvor der er tegnet en streg ved spidsen af stortåen og ved hælen. Dette kan også gøres i siddende stilling. Lav kort fod, så du kan se, at foden bliver kortere. Undgå, at du krummer tæerne. For at lave kort fod, så skal du forestille dig, at du har for små sko på. Det, der sker, er, at fodens muskler trækker den indvendige fodbue op, samtidig med, at tæerne trækkes tilbage. Udgangspositionen er stående på bare fødder. Placer en tus ind til den indvendige fodbue. Lav kort fod, så du kan se, at fodbuen bliver større. Det vil sige, at afstanden til tussen bliver større. Undgå samtidig at krumme tæerne. Forestil dig, at du har for små sko på. Det, der sker, er, at fodens muskler trækker den indvendige fodbue op, samtidig med, at tæerne trækkes tilbage. I siddende stilling placeres foden på en karklude.
Grib om karkluden med foden og samle den op fra gulvet.